Hvad har du fået ud af at være med på det her topmøde? Jeg synes, det har været utrolig interessant. Jeg glæder mig til at høre og opleve arbejde mere med de muligheder, vi som vores fagområde landbrug kan være med til at løse nogle af de store problemer, som verden står overfor, og at vi får mulighed for at levere produkter til industrien for eksempel, at det ikke kun er fødevarer og ikke kun brændsel i den forbindelse. Så på det klimamæssige område, hvad tager du så med? Er der nogle konkrete ting, som du ligesom siger, det der, det var lige noget, jeg kunne bruge? Der skal jeg lige have fordøjet tingene lidt mere, inden jeg sådan lige kan se helt konkret, hvor er det, vi skal spille med. Men den der med, som der bliver fremlagt, at vi bliver i vores område af Danmark, som i vidt tilfælde af Nordjylland, at vi bliver dem, der skal levere råvarerne til resten af samfundet der, og vi kan komme med på den måde. Noget, der interesserer mig meget i den forbindelse, er, at vi kan producere råmaterialet ude på landbrugene, sådan at vi undgår at skal flytte mange, mange tons rundt på landevejene. Det glæder jeg mig meget til at kunne arbejde mere med.